Hej og rigtig hjertelig velkommen til afsnit 3 af den her Journeyman. Som nogle af jer nok har set, så havde vi højdepunkter i sidste afsnit fra vores kamp mod Sten Ungesunds, tror jeg det hedder. Det var en meget skidt kamp. Vi spillede faktisk ret dårligt. Vi spillede faktisk en rigtig skidt kamp. Taber 1-0. Og faktisk har vi har faktisk ikke meget spillet. Desværre. Vi har boldbesiddelse, men vi har ikke skud på mål. Det manglede vi i den kamp. Jeg sparede også en lille smule på spillerne, desværre. Det var jeg lidt nødt til. Lige om lidt, så er der... om 7 dage, så er der... Hvad hedder det? Transfer deadline. Og som noget nyt i den her udgave, så har vi sådan noget rekrutteringsmøder. Og der vil de gerne, vi skal snart til at se på nogle af vores spillere, om de skal forlænges. Jeg synes, det er stadig svært at sige endnu. Jeg har tænkt, at vores anfører, selvfølgelig Joachim Helmer skal forlænge hans kontrakt. Haider Omar skal nok også hente. Der er nogle meget mere, han mener jeg også. Jeg kan ikke huske, hvad de spiller alle sammen. Midtbanespillere. Der er nogle af dem, der skal forlænges. Engelbrektsson skal forlænges. Hans udløb også snart. Jeg tror lige nu tager de bedste, jeg sådan kan se ud fra stjerner. I første omgang. Så jeg tænker, de her er vi klar til at forlænge med. Der er nogle anbefalinger på en udlejning af spillere. Det er jeg ikke interesseret i nu. Jeg skal lige have et større overblik over det her hold inden. Der er ikke rigtig nogen anbefalede spillere. Nej, det havde jeg ellers lige håbet på, der var. Fordi vi skal ud og hente nogle spillere. Vi skal ud og hente nogle gode spillere faktisk meget, meget snart. Vi skal have hentet nogle forsvarsspillere centralt. Det er i hvert fald noget der, hvor jeg tænker, vi har de største problemer og udfordringer lige nu. Angrebet er egentlig okay tilfreds med. Decideret angriber kunne man måske godt hente ind, men der har faktisk nogle unge talenter. Men nu har vi ikke for at udvikle talenter, det er ikke derfor, vi er i den her klub. Vi er for at skabe resultat. Så har jeg skrevet med nogen omkring det her med... Men hvordan det egentlig fungerer, det her journeyman. Altså, normalt så skal vi jo gerne udvikle os, og det kan man jo ved at begynde på et træningskursus, for at få nogle licenser til som træner. Og jeg tænker nu, prøv at spørge min klub, om det vil give mig et. Der er så en negativ side, det er, at i løbet af et træningskursus vil din effektivitet til træning blive reduceret. Men jeg er ikke en særlig god træner i forvejen, så jeg tænker, at det er godt givet ud. Det koster penge for klubben at sætte mig på de her kurser. Så for at få en C-licens, så koster det penge. Og det skal finde ud af, om bestyrelsen vil give penge for. Det var 4 måneder, koster 5.000, står det her. Og det dækker klubben. Om det er noget, jeg får, det er jo bestyrelsen, der bestemmer det. Det er ikke sikkert, at de vil gå med til det. Nej. Det får vi svar om senere. Godt. Vi skal sætte en taktik her. Persson. Selvfølgelig. Jo, Silova. Han har fået en voldsom karantæne. Han har fået 3 spillers karantæne for sit sidste røde kort. Jeg tror, han har slået en spiller, eller... Man har i hvert fald fået karantæne for voldelig opførsel på banen. Det er skidt. Det er faktisk ikke så godt. Igen, I kan se, hvad smitter forsvar. Der er ikke meget at give af. Jeg tror egentlig midtbanen... Måske prøve Niklas Holgersen. Han har gjort det rigtig godt.
angrebet ser også ud. Bergman, han er 17. Jeg skal også lige ung nok. Ja. Det tror jeg, det er den her, vi kører med. Vi prøver. Vi skal møde topholdet i ligaen. Og det kan godt være, at vi lige skal lade være med at være så offensiv i den kamp. Det tænker jeg i hvert fald, at det er i hvert fald en overvejelse, jeg skal gøre mig om, hvor offensiv vi skal være. Vi skal ud af pointen. Det skal topholdet også jo. Og de ser vel en gunstig mulighed at slå os på det tidspunkt her i sæsonen. Vi har ikke så mange kampe tilbage. Og vi ligger nummer 11. Vi ligger over stregen, som man siger. Altså, det der er en playoff-kamp. Og vi ligger lige over som nummer 11. Ja, det bliver svært. Det bliver rigtig svært. Men altså, okay. Vi skal jo... vi skal forsøge det, ikke? Nå. Og vi har Linköpings FK som nummer 5 i næste kamp. Det bliver svært. Det bliver rigtig svært. Det gør det. Men okay, altså, det løber jeg herfor. Det skal ikke være nemt. Når vi kommer fuldstændig uden noget som helst. Ja, bestyrelsen de vil også sige, at vi taber. Det gør fansen også. Niklas Holgersen forventer her i fansen at se. Han er vendt tilbage fra en skade. Så det opfylder vi da i hvert fald. Det tænker jeg, det er da egentlig okay. Og han har faktisk kun anbefalt til at spille. Det kan godt være, vi skal overveje ham igen. Så Philip Sjønen, Holgersen ind som reserve. Jo, så det jeg plejer at gøre også, når vi har de her kampe her. Vi har jo nogen, der sidder ude, og de skal have noget spilletid. Det får de bare for 19 holdet. Og 19 holdet, der i hvert fald her i... Ej, mine mus, den er for hurtigt lige nu. Og 19 holdet, de kan sagtens bruge de spillere der, så derfor får de dem bare. Der er også en anbefaling om, vi skal gå fra positivt til forsigtigt, det tror jeg. Vi skal opdække Linus Lamu. Det tænker også okay. Kortespark. Jeg skal ikke lave for meget om i selve taktikken. Jeg har ikke været inde og analysere så voldsomt meget på min taktik nu. Vi skal også have sat nogle hjørnespark op og sådan lidt forskelligt. Det skal vi også se på. Lige nu tænker jeg bare, at det handler om overlevelse. Og så kunne det være fedt at bygge en taktik op, vi kunne tage med os videre, når vi skulle til andre klubber i fremtiden. Og al den tid, den sover. Det er jo ikke altså. Nummer 1 mod nummer 11. Vi har et udstående med Krasnodar. Hvad er der sket i sidste kamp? Går det ud? Jeg ved ikke hvad det er, men vi har nok et eller andet udstående med dem. Vi tabte til dem sidst, kunne jeg se. Men det ikke var ham. Så det skal vi da lige have lavet lidt revanche på. Yes. Godt. Det bliver spændende her. Skal vi... Okay, det kan den ikke. Skal vi ikke først i gang, eller hvad? Jeg tror, det er crashet det egentlig godt, ikke? Jeg havde sådan noget, hvor den ikke lige fungerer. Nå. Men den kan den... Okay. Det hakker på mig til endnu, det er jeg ked af. Den har lidt svært med computer lige med at optage og så videre, men nå. De kom der foran. Efter nogle 20 sekunder. Gud. Kom så. Nå, for langt mere. Den hakker. Er det lækker, eller hvad man kalder? Kom så.
klang. Det var mystisk. Han var bare fri lige pludselig. Sådan der. Come on. Okay. Det er en fed klub, den Nord... Dem der ligger nummer... Åh, hvad hedder det? Nordværms... Værmslands... FF. Cool. Hak. Hold op med hakken. Ja. Det er skidt. Det er rigtig skidt. Okay, jeg havde måske ikke lige forventet ved vinden af kamp, jo. Men altså... Det hjælper ikke på chance for overlevelse, i hvert fald. Jeg ved faktisk ikke, hvad sker, hvis vi rykker ned. Jeg bliver nok fyret. Det er nok den korteste karriere, jeg har haft i fodboldmand, der. Og så den der på... Vi satser det. Vi er simpelthen til at... Vi skal op og vinde det her. Vi er simpelthen til at gå op og presse længere op. Altså, der er ikke så meget andet at gøre. Vi skal op og presse. Vi har flest skud på mål. Altså, hvorfor kan vi ikke få en ind? Det duer ikke. Ingenbrigt sætter op, som man griber. Nu tager jeg et eller andet. Selv skulle tage over Bergman. Hvad er han bedst som? Ikke nogen del. Engelbrigtsen. Jeg skal bare skarpe rødder. Jeg skal bare ind og plafte den. Og så sætter vi Bergman som lidt mere støttende rolle. Klang. Fløjspiller angriber. Kom så. Der sker ikke noget som helst. Sven Niklas Holgersen, man. Har med fansen ikke gerne sag, så det kan vi godt gøre. Hvad er det med at hakke? Ja, det er lidt ked af, at det hakker sådan. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Kom så. Persson Pol. Hvorfor hakker du? Så tæt på. Vi sætter nu. Vi sætter 4 angreb op, det kan vi ikke. Så det kan vi være. Nej, det skal vi ikke. Det er værd. Så ser jo meget ud. Altså, hov. Vi er nødt til at sætte lidt. Vi sætter. Det vil jeg til. Vi skal. Alt. Prøv også lidt, jeg ved ikke. Bred. Over op og bare frem for pokker. Spil for løbebold. Et eller andet. Hvor er det godt? Nej. What a equalizer, man. Nej.
Haaland. Den er ikke slut nu. Jeg fik lige præcis det, jeg gik efter der sidst, mand. Jeg fik det lige til sidst. Wow. What a game. Hold da magne. Ja, vi fik point mod topholdet. Vi fik dem ned på tredjepladsen. Det var da rigtig fint. Jeg tror, de deltagende pressekonference. Det var jo vanvittigt. Masser af chancer. Ja, men den har gjort det godt. Tag os igennem stå sin afbrænder. Ja, det var ikke så meget at gøre ved, at han brænder. Hvor meget nød lige... Ja, det var fuldstændig kvalt, altså. Fuldstændig crazy. Jeg gider ikke kommentere på ham. Kan du give et indblik, hvorfor de hold... Hvorfor du får de hold til spil? Ja, det er fint. Godt nok. Jeg synes ikke, det er stor. Altså, ingen Vriksons mål sidst. Er der sunshine? Han får også lige noget ros her. Jeg er næsten ikke nødt til at se den der igen. Det var da helt vanvittigt. Det er simpelthen godt spillet, det der. Og en hakkerbøjen. Ej, den er fed. Den er rigtig fed. Sådan. Nå. Næste kamp. Mod Lidkøbings FK. Som nummer 5. Vi har Grebestad, som ligger nummer 11 i en af de sidste kampe. Nummer 14 har vi også. Det er nok dernede omkring, vi skal vinde kampen. Nu tager vi lidt Købings FK i den her lige om lidt. Og så satser vi på en sejr igen. Eller satser på en sejr. Ikke igen, vi fik jo ikke nogen sejr den her gang, men vi fik et fremragende mål. Fuldstændig vanvittigt mål. Wow. Okay. Vi er klar. Godt, så er vi klar til næste udfordring. Jeg tror ikke, der blev ikke nogen mulighed for at hente nogen som helst spiller lige nu. Det må jeg bare ærligt indrømme. Det er stort set umuligt at hente spiller på det tidspunkt her. Så vi må køre med det, vi har. Og det er jo i og for sig godt nok. Jeg overvejede måske Engelbrigtsen. Sæt ham op i angrebet den her gang. Så Johansson. Og Erik Richard Johansson. Han kommer dernede. Ikke hans bedste position godt nok. Men jeg er simpelthen nødt til at bruge Engelbrigtsen. Op i det angreb der. Fordi. Og så som skarpretter. Fordi jeg tror det er ham der skal lave målene for os. Det er det. Det er det simpelthen bare. Johansson. Kan måske blive noget fremskudt playmaker. Noget støtte. Helmer vil jeg faktisk gerne have. Han er ikke så god offensiv. Jeg har brug for noget mere offensiv back. Måske bare noget mere simpelt forsvar. Så får jeg det lidt mere. Ja, jeg tror det bliver sådan noget. Det er lige med at passe på, hvad vi lige... Vi er nødt til at gøre lidt ændringer til den her kamp. Jo, altså godt råd. Jeg plejer altid, når jeg spiller, gå ind og rose med spillere for deres træning. Jeg plejer faktisk sådan at ligge op omkring de 8. Og det gælder faktisk alle spillere, det er råd, jeg fik engang. At man skal rose en spiller, der gør det godt til træning. Man kan sige... De her ligger oppe i de gule, det er over 7. Ja, måske. De kan nok godt gøre det bedre. Det kan de. Men
De fortjener noget, de fortjener også nogle ros en gang. Så er også nede i bunden, der har vi Eskild Pearson. Han har faktisk trænet rigtig dårligt. Det er nede rød, det er under 6 i gennemsnit. Så er det også vigtigt at lige sige til ham, det der, det er ikke i orden, kammerat. Vi skal lige op og... Vi skal lige op på en høj klinge nu. Og så tager de sig faktisk sammen. Og jeg har faktisk formået, at næsten alle spillere havde haft en træningsgennemsnit eller karakter på over 7 ved hjælp af det her. Fordi hver gang man roser dem, så bliver de glade. Og som en fortalte mig, prøv at forestille dig, at headcoachen kommer ned i en Premier League-klub og roser U19-spillerne for eksempel for god træning. Så bliver de bedre, så bliver de mere motiveret. Samtidig, det er faktisk en algoritme herinde i det her spil, som gør, at det sker faktisk også heri. Så det er bare lige et lille tip. Jeg kan ikke huske, hvad jeg læste, eller hvad man fik det at vide, eller hvad det var. Men det bruger jeg, det gør jeg altid i min manager. Og der går altid lige lidt tid, inden man kan begynde at rose dem, når man kommer til en ny klub. Det tager altid. Men husk at rose jer spillere for det gode træning. Det betyder faktisk en hel del. Nu kører vi positiv. Vi kører lidt mere offensiv mod Linköping. Lidt Köpings. Som ligger nummer 5. Vi er på hjemmebane. Vi ligger nummer 12. Vi er max presset. Vi er faktisk meget presset. Og vi kører bare sammen. Formationen nu, fordi vi skal bare på en. Jeg har ikke tid til at rotere alt muligt lige nu. Nu kører vi. Og fordi jeg har meget få tid, eller meget lidt tid på min kontrakt. Alle spillerne har også kontraktudløb mere eller mindre. Så det er bare med at få point på kontoen. Og det skal godt nok også ske i den her kamp. Nu må vi skærme sort, sådan der. Jeg beder lige en bøn. Fordi hvis det her skal lykkes, så skal det godt nok mål på kontoen. Nu prøver vi ham Richardson, eller hvad hedder det, Engelbrektsson, i angrebet. Det håber jeg, det gør en forskel. Vi spiller hvid. Ja. Ja, ja. Kom så. Det er godt. Helmer. Ah, kom nu da. Nej, det startede dårligt. Hvorfor skal vi altid komme bagud? Jeg føler som, at vi altid lige skal bagud, inden det hele bliver bedre. Altså, det er simpelthen utroligt. Nu får vi garanteret sådan en losing. Altså. Kom så. Frem med den. Skyd. Omar. Okay. Jeg kan ikke gøre så meget nu. Men nu ved vi, at vi har en backup. Med den her tremands angreb. Offensiv backs. Fungerer faktisk. Som sådan en equalizer. Kunne jeg faktisk godt finde på at bare skifte fuldstændig om pausen. Skifte taktik i pausen. Sådan. Det var lige før målmand. Hvorfor målmand ikke ind i mål igen? Løb der tilbage fra pokker. Jævla shit. Eller hvad man siger. Nej, det er skidt. Ebbestads. Ej, nu går vi ned på 13. pladsen. Det har været skrækkeligt indtil nu. Det har været forfærdeligt. Hvor var det, vi havde ham, men... Okay. Vi gør altså lidt... Jeg ved godt, det her det virker fuldstændig sindssygt at gøre i sådan en kamp her. Og ændre taktik.
Men det fungerede faktisk. Og jeg ved simpelthen ikke om det... Hvis det her virker, så bliver det også taktik fremover. Vi har så mange offensive spillere, der kan spille angriber. Så hvorfor ikke spille med tre angriber og en offensiv midtbane? Det kunne altså være meget sjovt på. Det kan jo være, det... Okay, det anbefaler ikke... Holger sådan en, ja. Det er fint. Men okay, altså lige snart de vinder en bold der, så kommer der en ny angriber ind og tager over og kommer op og får skudt. Vi er nødt til at bare køre meget offensivt igen. Vi må simpelthen bare håbe på, at det holder det her. Nej, ikke til at bære mig. Han er lige kommet ind. Nej, vi kører bare. Vi fortsætter. Vi har ikke noget at skifte ind. Det kan meget vel være vores dage som manager her. Det er forbi. Hold nu op, mand. Det er da helt, helt skidt. Ja. Det er helt væk. Okay, det var lykketræf, den virkede sidste gang, eller taktik, eller hvad? Vi kommer der til flere indlæg og skud og så videre, men det er jo ikke... Der er ikke ret meget, der er nærheden af noget som helst her, jo. Ja. Klang spillede sådan en elendig kamp. Ah, men altså, det er irriterende, det her. Nå. Højt at flyve, dybt at falde. Stadig på en 12. plads. Der er mulighed for playoff. 6 kampe igen. Der er nok at spille om. Men det brænder godt nok under os lige nu. Det brænder rigtig meget under mig. Okay. Vi må få det bedste ud af det. Hvad siger kampprogrammet? Jeg tænker faktisk, at I gerne vil se en masse af de her kampe her. Det er jo mega spændende at se, hvad det ender med. Vi havde en rigtig god start. 2 sejre. Så tabte vi en kamp. Uafgjort. Tabt. Hvis vi nu lige kunne få 2 sejre i 2 næste kampe. Det ligger til os. Altså, det ligger sådan okay. Kunne faktisk godt være en mulighed i det. Det passer 2 kampe nu, 2 kampe næste gang, og så den sidste afsnit med 2 kampe og noget afrunding. Og finale er en eller anden art, om vi skal blive, eller vi skal. Nå. Vi ser på det. Det skal nok gå. Jeg vil sige tak for nu, og vi ses igen til Sefla. Kampen. Det blev fed. Det blev mega fed. Vi vinder. Vi skal have point. Kom så. Vi ses. Hej hej. We'll be right back.